Heroin. Indholdsfortegnelse. Hvad er det? Hvordan virker det? Tegn på påvirkelse. Tømmermænd. Vanedannende. Langtidsmen. Hvad er det? Der findes to typer heroin. Hvid heroin, som er et hvidligt pulver, der er vandopløseligt og sniffes ind gennem næsen eller indsprøjtes. Brun heroin kaldes for rygeheroin, da det kan ryges. Det brune heroin kan også opløses i syre og indsprøjtes. Heroin bliver oftest røget eller sniffes, fordi heroinmisbrugerne ikke vil forbindes med folks negative opfattelser af folk, der sprøjter sig med heroin, og fordi de ikke tror, det er lige så skadeligt, hvilket er en stor fejltagelse. Heroin er ligesom morfin, kodien og opium et stof, der fremstilles af opiumvalmuens saft. Den største producent af heroin er Afghanistan. Opium dyrkes også i Mellemøsten, Pakistan og i Østasien. Heroin er et såkaldt opioid. Opioider er stoffer, der er fremstillet af opium eller er syntetiske efterligninger af opium og har nogenlunde samme virkning. Hvordan virker det? Når man har indtaget heroin, virker det først, når kroppen har omdannet det til morfin og 6-acetylmorfin, 6-MAM. Der er de virksomme stoffer. 6-acetylgrupperne gør heroinen mere fedtopløsende i morfin, og det transporteres derfor langt mere effektivt over blodhjernebarrieren, således at virkningen opnås hurtigere og med en styrke, der er mindst dobbelt så kraftig som morfin. Stoffet påvirker de såkaldte opiumreceptorer i hjernen. Hjernens celler kommunikerer med hinanden ved hjælp af en slags kemisk sprog, det vil sige, at nervecellerne udsender, genoptager eller omdanner såkaldte signalstoffer. Der er nogle af disse, som heroin påvirker. Videre, opium, morfin, heroin med flere giver ikke fysiske skader i sig selv. Hvis man bruger morfin som et smertestillende middel i de rigtige doser, opstår der ikke skader på organismen. Problemerne opstår, fordi den illegale heroin er forurenet med andre stoffer, eller fordi man ikke selv kan kontrollere den mængde, man indtager nøjagtigt. Heroinbedøvende centrerer... Hvordan virker det? Heroinbedøver centralnervesystemet. Det medfører til en mindre lammelse i kroppen og hjernen. Af den grund kan heroin også være dødeligt, fordi det påvirker centret i hjernen, som f.eks. områder, der kontrollerer åndedræt og regelmæssig hjertefunktion. Derfor vil overdosis typisk medføre til hjertestop eller iltmangel, da den påvirkede ikke er i stand til at kontrollere disse funktioner. Heroin giver en kortvarig eufori, altså et rus, der starter cirka et minut. Herefter følger en behagelig sløvhed, smerte eller ubehag bliver erstattet til fordel for en ligegyldighed. Heroin virker meget hurtigt, og rusen varer 3-4 timer. Tegn på påvirkelse. Tegnene på, at man er påvirket af heroin, er, at pupillerne trækker sig sammen og bliver små. Man bliver sløv, døsig, taler snøvlende og får en usikker gang. Efterfølgende får man kulderystelser og utilpasset med kvalme. Når virkningen af heroin aftager, kommer der symptomer på abstinens i form af kuldegysninger, svedeture, muskelsmerter, kvalme, søvnbesvær med mere. Disse abstinenter kommer i løbet af 3-5 timer efter indtagelse, hvis man har taget det i 4-6 dage i træk. Mange, som har taget eller tager heroin, ender med depressive psykiske men. Kroppen vender sig hurtigt til heroin. Derfor skal man efter få dages regelmæssig brug have stadig mere stof for at opnå samme virkning. En narkoman, der er vant til heroin, vil kunne tåle store dosiser, som vil være dødelige for personer, der ikke er vant til stoffet. En person, som er afhængig af heroin, vil være nødt til at indtage stoffet flere gange dagligt for at undgå abstinenser. Heroinmisbrugere er meget svære at behandle. Når personen har været afhængig af stoffet i årevis, er det næsten umuligt at komme ud af det igen. Mange nedtrappes i offentlige institutioner eller på private klinikker. Der er en stor risiko for skader på blodkarrene, hvis stoffet indtages med sprøjte, ligesom der er risiko for alvorlige smitsomme sygdomme som leverbetændelse, HIV og AIDS. Folk, der har været på heroin længe, vil have svært ved at håndtere stress og smerte, hvis de holder op. Omkring 250 personer i Danmark dør af overdosis heroin.